så? Hej. Hej. Ja, måske bliver det en let's play. Vi ved det ikke. Jeg har ham med det farverige skin, ham der ser rigtig sjov ud. Og Ja, det er Gustav. det er så jeg eller ham der. Mit skin, det er mig. Det her, jeg selv lavede det ud. Jeg har så også selv lavet det her. Ja, det er godt nok. Nej, det er der ikke. Mega sejt. Nej, men det er sådan et orange skin med masser af farver. Det er fedt. Og så helt spurgt om bagpå. Så jeg ligner en skød. Nej. Så jeg ligner en skød. Ja. Men så må vi håbe, vi vinder. Ja. Men ikke fordi vi er verdens bedste. Nej, ikke fordi vi er verdens bedste, men vi er okay. Okay. Jeg går over til den der krak ting. Ja, også mig. Men vi prøver lige at få noget med den. Yes, jeg fik et gold sword. Jeg fik ikke en Selvom det er så lort. Ja, vi går bare derover. Og jeg fik også 15 pile. Det jeg fik 17. Jeg var lige ved at tage en kartoffel på hovedet, eller jeg prøvede. Så kan jeg... der er en lige bag dig. Nej. Slår hun med rød. Jeg har et sværd. Eller nej, jeg har en Han økse. går på sådan ting. Nå, det gør han ikke! Du skal ikke slå mig. Nej, ja, det var heller ikke det, jeg prøvede. Hvor er du? Se dig. Altså, jeg er bare på vej. Der. Fucking dø! Nej. Jeg dør. Ja. Okay, vi skal have ham der. Det er vores skib. Ja, det er egentlig ikke vores, men... Nej, det er Black Pearl, man. Det er Jack Sparrow. Det er Jack Sparrow. Det er Jack Blueberries. Kom jeg ned, inden han når at tage tingene. 7. Kom nu. Please, jeg får chesten herinde. Ja, jeg fik et stone sword. Buer. Og et jeg har 3 buer nu. så kan jeg også lige få en. Ja, har du nogle pile selv? Jeg har 17. Okay. Jeg har 22. Det finder. Okay, det er okay. Oh shit! Stor mund. Flot mund. Flot bisser. Flot bisser. Hvide tænder. Jeg kan ikke komme ud. Hvordan? Sådan der. Fæ. Hvordan fanden kom du? Nå, sådan. Nej, yes, jeg har et til svært til dig. Jeg har et stone sword. Okay. Du kan lige få en bue. Jeg har et stone sword til dig, jeg. Så her. Har du nogle bukser? Bukser? Nej. Du havde nogle jern, så kunne vi bytte sådan en læder for jern. Det lyder rigtig færdigt, ikke? Det er irriterende, den der kraken mod. Ja. Nå, men lad os komme ud. Ej, den kan den ikke. Videre til det næste skib. Videre. Ja, jeg skal først lige ud i det. Der er en derovre. Ja, vil du ikke lige vente? Jeg er sådan lidt stok. Helt ærligt. Der er en med jernøkse. Væk. Nej, jeg har et stensværd. Det er lige så godt. Men jeg har bedre armor end ham. Kom nu. Så. Crush crunch! Nej, what the? Yes, jeg fik ham. Jeg troede, du døde. Det er irriterende, det her. Hvordan kom du ud? Prøv at høre. Jeg gik en anden vej. Prøv at kigge dig ordentligt omkring. Jeg gik herhen. Og så der. Og helt ærligt, Gustav. Og hvis I troede noget andet, så sidder vi i samme rum lige nu, så det er derfor, jeg lige hjalp ham. Nej. Jo, jeg hjalp dig så stort, du kunne bare ikke. Men så sjovt at se, at du står der og hopper. Jeg tager ham. Nej, man kan crunche med et sword. Dø! Får mig. Yep. Kan jeg få noget? Ja.
Hvor er du henne? Jeg har nogle bukser til dig, tror jeg. Jo, det har jeg også. Har du nogle bukser til mig? Jeg har Hvad for nogle. en farve er det? De er læderfarvet. Lædergrimt. Fint. Jeg er mere til jernfarve. Kæft, jeg har egentlig mange pile. Ja, det er jo godt. Kan jeg så få nogle af dem? Ja, det er jo godt, kan jeg så få nogle af dem. Og jeg har en... Kan vi ikke gå hen til The Black Hole igen? Jo, det gider- er bare lige sådan, jeg kan finde dig, for jeg er lige hen ved den. Bliv der. Gå lige lidt frem. Ej. Kom nu. Kan du ikke se mig? Helt vildt. Du kigger derover af. Helt ærligt, Gustav. Du kigger derover. Jeg har fundet en, som ikke er dig. Okay. Det er også lige meget. Vi møder hinanden. Nej! Han skyder mig. Okay, der er et eller andet bug ved det der. Okay, Jeg kan ikke engang se ham. Jeg kommer. Nå, derop. Jeg fik ham. Jeg ramte ham i hvert fald. Ja, ramte ham. Jeg går under vandet. Under jord. Og spiser et stykke. Man kan egentlig spise det brød under vandet. Det er mærkeligt. Nej, det er kartofler under vandet. Så gør det ikke bedre. Jeg tror, det smager helvede til. Jeg tror, det vil være mærkeligt at tygge i. Mærkeligt at tygge i. Nom. Hey, Gustav, jeg kommer. Shit. Der Han er fuld jern. nakker vi ham. Du tager ham bagfra. Nej, han er næsten fuld jern. Der ligger Nej, det har vi ikke tid til, Jørgen. Nå, men der er rigtig godt stof. Jeg snyder med team. Det gør han så ikke. Pas på. Husk at bevæge, når du skal med bue. Helst ikke blive ramt. Jeg har et stensværd til dig. Kom herover. Nej. Det har vi tid til. Eller det skal vi have tid til. Jeg har et stensværd, ja. Har du stensværd? Ja, det var mig, der gav dig den. Nå ja, men jeg har en. Kom nu! Dræb ham! Ja, så flygter han selvfølgelig. Der ligger mere stof dernede på bunden. Du kan lige tage noget. Please. Der er alt Kom, vi går. Jeg dør. Dør du? Tror jeg. Ja. Fuck, det gjorde du ikke. Pis. Øj! Jo. Du spiller bare videre. Ja. Fuck. Dø! Please. Nej! Nå, men det var så det for i dag. Ja, der kommer så helt sikkert noget mere. Så farvel. Vi ses. Håber I nød det.